Mit navn det er Ditte. Jeg er kandidat fra RUC i journalistik og dansk, og lige nu der står jeg på et hotelværelse i Prag i Tjekkiet. Klokken er 22:51, og jeg er lige kommet ind ad døren fra dagens optagelser til DR-programmet Sporløs. Og jeg vil faktisk sige, at i forhold til, hvornår jeg bruger mine kompetencer fra RUC, så har jeg trukket på dem indtil for et par minutter siden, fordi at når vi er ude at lave de her programmer, så er vi et meget lille hold afsted. Det er mig og en tilrettelægger og en fotograf, og så i det her tilfælde to skønne fyre, som er ude på deres livs rejse for at forsøge at finde deres biologiske forældre. Men det gør, at der skal trækkes på nogle kompetencer i forhold til samarbejde og i forhold til at indgå socialt med mennesker, som man måske ikke kender særlig godt. Og jeg vil sige det sådan, at de her semesterprojekter, man har på RUC og det her gruppearbejde, det har altså nogle gange hængt mig virkelig, virkelig langt ud af halsen. Men jeg har det lidt på samme måde med det, som jeg har det med de fantastiske gode råd, jeg har fået af min mor gennem hele livet. At når man kom ud på den anden side, og når man satte tingene i et andet perspektiv, så havde de faktisk fat i den lange ende.